Hvor fanden ser det henne? Gå lige, tak. Nej! Så har du til en mælkesnitte. Eller en cheeseburger. Eller en cheeseburger. Ej, Mongo. Oh. What in the fuck? Mongo TV. Tusind tak, Mongo TV. For donation på kredit. Legende. Nakker, fordi at de kiggede på mig. Så står der. Brækkede nakker, sådan der. 14 ambulancer, det var fucking crazy, man. Jeg kan love dig for. Vil du godt lade være med det der, din... Hvad fanden laver du, man? Hvad fanden har du gang i? Lige lad være med det der, for nu er der en, der taler derovre. Jesper Jens. Jesper Jens og Jørgen. Det er fucking hygge. Og der gav min finger. Jeg var lige ved at trykke min... Jeg trykkede på min museknap så hårdt, at min knap faktisk var ved at gå i stykker. Så ja. Jeg har slået blod ud af kurs. Sæt til en arm, man. Slår bare sådan noget knak, nogle knogle i, den flyver bare rundt og sådan noget. Hvis du stopper... Så hvis du stopper hurtigt... Sådan en ordentlig plastik. Flyver der bare rundt, så de vil så flyve, så du bare letter fra gulvet. Er du syg? Er du syg, mand? Er du dum? Er du dum, mand? Jeg flækker, mand. Øj. Skal vi lige styre os? Er du dum? Lav det grin til en follow. Min bror! Ja, hvad har du set ham? Nej, jeg har ikke set nogen! Nå, ja. Hvor fanden er grim? Hvor fanden bliver du af? En idiot. Jeg har gjort en idiot. I dag er Danish Dynamite også i Sønderjylland ved den danske... Forklar mig det. For jeg fatter det ikke, det her. Jeg fatter ikke det her. Så var det sådan her. Lav lige et eller andet vildt, vi kan klippe. Sådan der. Shit! What the... Bare gav en chok, man. Jamen, så er det gjort. Jeg er jo sindssygt, man. Det chok, jeg fik. Jeg fik så hurtigt. Og men jeg går i seng. Nå! Allerede? Er du en lille kylle? Kyllebylle? Skal kyllebylle i seng? Kyllebylle? Jeg er træt. Hvor er der... Træt. Træt, det kan du være i morgen. Kyllebylle. Kan du lade være med det der?
Det er sjovt, lyset blænder en så meget udenfor. Det burde det jo egentlig ikke. Prøv at se, man bliver jo helt blændet af det jo. Han har reddet 5. Klip det. Nej, jeg er ondt må du sende? Hvor gammel bliver man så? Nej. Pot. And this beautiful. Yeah. Midget, hvor du henne? Hvor du henne? Jeg kan ikke finde. For Midget, hun er blevet væk. Exposed, mand! Det er sgu da der! Ej, for satan, what? Wow! Yes, ja, så vil jeg lige sige, hvad sker der alle sammen? Mit navn er Tareth. De sover. Nå, okay, ja. Yes, hvad så der? Tusind tak, fjalle. Det havde jeg sgu ikke lige regnet med. Det er fandme i orden, det der. Og så velkommen til Tarkov. Jeg har hørt, at du er hele, du er lige joinet. Næsten. Godt og vel. Jamen, velkommen til alle sammen. Mit navn det er Tareth. Jeg laver insane content hver dag, undtagen onsdag og lørdag. Husk at follow, ellers så sker der ting og sager. Jeg har 30 timer på meget få dage. Det sucks. Det er nok godt. Du skal tjekke jakker, folk, og så får I fucking mange nøgler. Ja, det der, det taler vi ikke lige om der. Shit. Folkens, jeg er ikke så meget for det her, for jeg kan ikke se... For helvede, det er chok, mand. Er du sindssyg, mand? Vil du da lige stoppe med den pis der? Din motherfucker. Shit, mand. Hvad spiller du med? Runge. Han er keeper! Keeper hvad? Han er keeper nøgle. Nå, det skulle du til at sige. Du har ikke damer, du har... Nå, jeg skal lige se ham her, der går herovre. Han hygger sig nemlig. Der var han sgu igen. Det var players. Ej, det er hygge. Var det lige alle sammen? Ja, det var alle sammen, jeg nakkede. Det var meget lidt. Well played, guys. Well played. Well played. Or something. Der rakkede de alle sammen. Hurtigt. Jeg troede, det var en skaff. Det var det så ikke. Jeg troede ærligt, det var skaffs, men det... Ja.
Vent. Du skal ikke sige til mig, at det kælder, det der. Det ej! Hold kæft, mand! Det vidste jeg godt. Så kan jeg bedre forstå, hvorfor han skulle have så mange skud. Jeg tænkte, er der sindssygt ham, det han er OP, mand? Da jeg reloader den en gang. Clip it! Clip it! Clip it! Han kommer nu. De kommer nu. Shit! Lululu! Lululu! Nej! Ud! Yes, tog med vilje. Lululu! Yes. Det var det, de var lige ved siden af, nemlig. Så vi skal lige væk. Vi skal lige væk. Så. Og herude, der får man det godt. Så. Nu har man det godt. You back.